Velkommen til Inferno. Senior tager sin position på lang. Den bliver flashet og smoket. Han tror, han kan gemme sig i den. Nej. Steady prøver at redde tingene, men dør også. Lex, Leto står på B-side. Kulhydrat er den eneste tilbage på A på det tidspunkt. Der var en. Han skifter position. Venter på, at de hopper ned. Og også færdig. Leto er på vej med at hjælpe. Kulhydrat står her. Også færdig. Leto går ind på sejlet for at redde sig her. Nej. Så tager jeg det bare, det ace.